Det må sende det. Se, der er den første, som regel. Aha! Ja. Han vil tro, at jeg sidder fast i træ. Det vil han til at tro. Jeg har smuttet en kniv med, nemlig jeg slår ham selv ihjel. Det er mig, der leder efter ham, ikke omvendt. Jeg skal nok finde ham, bare tage det roligt, dreng. Nej! Du kan godt løbe. Han er ude efter mig videre. Nej, rollerne er skiftet. Jeg bliver jævet nu. Så vildt dyrt spurt. Han står og pisser op ad et træ derovre, kan jeg se. En satan. Gå rundt om skuddet og kig på skuddet. Du kan ikke komme indenfor. Tænd lyset din op. Han går om bagved. Ja, om bagved. Han er efter mig, ikke? Han er altid sådan. Han er prøvet her. Fuck! Er du væk, du ikke? Jo. Løb, din tosse! Løb for live! Jeg skal have det på færdigt sad! Hvordan klikker man? Bare gå hurtigt væk. Kan man ikke trykke på en knap, hvor man siger bøge eller noget? Der er en sæd, der er en sæd! Så tag den! Hvad er det der? Det er bil. Det er en truck. Ja, kig på siden. Kig på siden. Der er som regel en sæd. Oh shit. Vent om! Din tosse. Hvorfor er han der? Ja, det er derfor skærmen filtrer med. Jeg ved ikke, hvor han stod. Kig over på den anden side af tanken også. Fuck, jeg tør ikke tage den næste sæde. Gør nu, din tår! Du skal ikke kigge rundt, så skal du kigge en vej at gå. Shit, hej. Kom nu, du!